Vi befinder os ved Hørsholms gamle brandstation. En stor bygning med masser af muligheder, som desværre ligger tomt hen. Det her område vil egne sig perfekt til en multihal, som kombinerer mange af de forskellige ungdomskulturer, som vi holder os her i Hørsholm. Lad det være musik, såvel som boldspil, basket og fodbold, såvel som et indendørs sted for skatere at holde til, når vinteren er ramt, og de ikke kan bruge skatebanen. Desuden så vil det være fantastisk på den øvre etage at bruge området og bygningen som et frirum, et fritidsklub-agtige ting, måske nogle øvelokaler eller værksteder, sådan så man kan bygge, hvis man føler for det, eller reparere, lad os sige sit skateboard eller instrumenter. Og generelt bare som et samlingspunkt mere for de kulturer, såsom livemusikken, som jeg selv er en del af, som ikke rigtig har et samlingspunkt, og ikke et vist samlingspunkt, der er gamle og brugte. Vores udfordring til jer, det er, at I kommer ned og ser den gamle brandstation, hvor forskellige kulturer kan mødes i samme.